Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag er vi her i Human Fitness Aalborg for at skyde mine 6 favorit brystøvelser. Så lad os komme ind og få trænet noget bryst. Det der er vigtigt her, det er at skubber håndvægtene helt op i hoften, og at du samler skulderbladene, inden du overhovedet ligger der på bænken. På den måde så er du klar til at presse med brystet og ikke dine skuldre, inden du overhovedet går i gang med øvelsen. Derudover så fokuserer jeg også på at skubbe lige op og ikke samle mine hænder for meget i toppen. Næste øvelse var den gode gamle bænkpres. Igen, og det her gælder for alle brystøvelser, fokuser på at have din skulderblade samlet under hele øvelsen. På den måde så bruger du dit bryst og ikke din skulder. Grunden til at folk de ofte har store front delts og synes at deres skulder bliver pumpet i stedet for deres bryst, det er typisk fordi at de ikke samler deres skulderblade ordentligt inden. Derudover position af fødderne. Stiller jeg ind, så jeg kan få et lille svaj i min ryg. Ikke for meget, bare et lille svaj i ryggen på bænkpressen. Og så holder jeg med omkring en lillefinger på stangen. Det varierer fra stang til stang, og det varierer også, hvor tæt man skal holde, alt afhængig af, hvor lange arme man har. Top 6 brystøvelse her er plate loaded incline press. En lille smule fatigue efter de to første frivægtsøvelser, både med håndvægte og med stang. Nu går vi over og isolerer en lille smule mere med static compound, da det er et multijoint. Det kan jo have til sidst for nogle partial reps. Partial betyder halve reps. Så jeg holder mine skulderblade så samlet som jeg overhovedet kan. Og så kører den del af range of motion, som jeg kan. Og ikke mere, ikke noget mere. Få mine skulder frem, for der er du done. God bryster. Det er dem, der skal lave alle reps. Fjerde øvelse er en cable crossover. Fokuserer på at tage et af mine ben frem, så jeg har et godt fodfæste. Og så fokuserer jeg egentlig bare på at komme helt tilbage sammen med min skulderblad, og så prøve at kramme foran. I har hørt det mange gange garanteret, men forestil jer, at I krammer en god, tyk person. På den måde, så får vi det der fly og ikke noget med at presse.
Den femte øvelse var en bodyweight dips. Jeg elsker dips til den nederste del af brystet, og jeg kan godt lide at slutte af med dem. På den måde så behøver jeg ikke altid at køre vægt. Det kommer an på, hvor fatiget jeg er i mit bryst. I dag kører vi bare bodyweight. Super god øvelse. Fokuserer på at læne mig indover, sådan jeg ikke er fuldstændig opret, men læner mig lidt indover, sådan at jeg bruger mit bryst. Og derudover tager jeg min albuer ud til siden for at bruge min bryst og ikke min triceps. Sjette øvelse i top 6 her var pec deck. Super god øvelse. Isolerer brystet super godt. Hvis du har skulderproblemer, kan det godt være en irriterende øvelse, da sædet bagved ryggen, ryglænet, ofte generer din skulderblad for at bevæge sig frit. Hvis du har det problem, kan du smide en yoga-mod ind mellem din lænd og ryglænet, og så har du lidt mere bevægelighed i din skulderblade. Den her pec-deck, vi har herinde, var der ikke det problem for mig, så derfor var det ikke nødvendigt. Der har du de 6 favoritøvelser. Ved du hvad? Jeg er ikke afhumør, du. Jeg smider lige en 7. en oveni i hatten. En god gammel Greg Clit øvelse. Push-up ladder i smidstativet. Lad mig vise dig, hvordan det er. Rigtig, rigtig god øvelse at slutte af med. Tak fordi du så med. Jeg håber du kunne bruge min top 6 plus bonusøvelse til noget. Skriv en kommentar nedenunder, hvis du vil have flere af mine yndlingsøvelser i her på min kanal. Husk, like den her video, subscribe til min kanal og få en af dine venner eller veninder til at subscribe. Vi ses.